Giovanni Domenico Tiepolo var oplært af sin far, og det kan man se på hans malerier, som har en malemåde, der er næsten identisk med hans fars teknik. Han var en meget produktiv tegner og grafiker, og det synes jeg præger hans malemåde også. Der er masser af linjer og konturer overalt, og det er sådan, at han næsten tegner med penslen. I øvrigt er penselarbejdet meget tydeligt, også i det her maleri. Man kan se, at han har brugt en meget smidig, flydende farve. Og så har han malet med en meget let og næsten nervøs penselføring. Motivet er malet ovenpå et rødt grunderingslag, og det er meget almindeligt i venetianske og andre italienske billeder fra 1700-tallet. Tit vil den røde eller rødbrune eller brune grundering stå meget mere synlig i maleriet, end det er tilfældet i det her billede, fordi Tiepolo maler ret dækkende og lukket, mens andre malere er malet mere åbne, sådan at grunderingsfarven står mere fremme og spiller med i billedets farveholdning. Der er forskellige metoder, hvor man kan opnå en sådan farvestyrke i sit maleri. Og en anden teknik finder vi for eksempel i Isaac Olivers maleri af Et selskab i det fri.